Så man starter med at tage hænderne på, og så tommelfingeren er meget vigtigt, at den er rundt om. Og så kommer man op, og svinger benene. Og så tager man fat med den ene arm, så den anden arm. Og så kan man komme op og sidde. Så når man er kommet op og sidde, så kan man prøve at komme op og stå. Og så tager man den ene fod, og så den anden. Og så står man på tæerne. Så man prøver at tage hænderne over hovedet. Og så læne sig langsomt frem. Og så tage benet på knæet. Og så kigge op. Så kan man gøre det samme tilbage. Man læner sig tilbage. Strækker benet og kigger op. Så kan man lave fuglereden. Og det gør man ved at læne sig ned i knæene, ligesom når man skal op og sidde. Så tager man den ene hånd i barken og den anden hånd. Og så tager man fødderne, og så flexer man dem, tager dem ud til siden og sætter på reben. Så går man langsomt ned.